Hallo så. Okay, status fra i går. Vi havde jo en eller anden rende rundt lige her udenfor. Sagde vores nabo herinde ved siden af Dingeling, Dingelong eller Kim eller hvad fanden han hedder. Jeg så ikke noget politi, men jeg sad også inde i stuen med min kniv i hånden. Og om de har fanget ham, det ved jeg ikke. Eller om han bare er stukket af. Højst sandsynligt. Men jeg overlevede. Jeg så godt, Nicky, han var hen og vise tanden en gang imellem hen ved vinduet herhen. Det kan godt være, at han har skræmt den der eventuelle impositive morder og voldtægtsforbryderen væk. Det kan godt være. Det er ikke utænkeligt. Nå, men jeg har været tidligt op. Eller, sådan. Klokken 20:10 nu. Og jeg har nået at sætte en tøjvask over. Jeg har nået at rydde lospladsen lidt op herhjemme. Og få tøj på. Og nu vil jeg gå en tur i parken med Nulle Bulle. Så kan I have en lækker formiddag. Hej hej.